Hej, mit navn er Andreas Kali. Hej, mit navn er Martin Kold. Vi ser rigtig mange golfspillere, der døjer med at få ordentlig kontakt på deres chipslag. Og det har jeg faktisk en rigtig god øvelse til at komme af med. Så det jeg godt kunne tænke mig at gøre nu her, det er at lave en øvelse, hvor du tager din normale chipopstilling, så skiller du hænderne ad, så sidder du kønnet 30 cm tilbage, og så træner du faktisk det, der hedder en hockeyaflevering. Så du lader kønnet skrabe, hen ad tæppet. Hele vejen igennem. Hold den der. Fedt. Okay, normal opstilling. Normal grip, så splitter jeg. Ja. Yes. Flytter den 30 cm bagved. Og så lader den skrabe ind i jorden. Lige præcis. Okay. Rigtigt. Fedt. Jeg føler som om, jeg skal trykke hende og presse. Ja, det er også rigtig fint. Rigtig fint. Lad os prøve med en bold. Lad os sætte den herovre. Så hvis vi skal lave selve chipbevægelsen bedre, så vil det være en god idé at adskille træningen fra selve golfslaget. Sådan så når vi står herovre, der træner vi. Så laver vi vores øvelser. Der mærker vi efter. Så snart man tænker, nu har jeg den, går vi over, og så slår vi en bold.